Det var en lidt nervepirrende afslutning her. Hvordan havde du det med den, der røg ud? Var det det rigtige? Jamen, det er jo det, jeg kommer til at sidde og sige også fra åben skærm, at hvad sker der med lille Danmark her? Hvorfor skal vi være så forudsigeligt? Ikke? Hvorfor kan vi ikke have en stor visuel kunstner, der går ind og laver noget, vi ikke har set før? Ikke? Altså, hvorfor er vi så bange for eksperimentet? Ikke? Og det er bedrøveligt, men det er jo også til dels forudsigeligt, og en del af det spejl, vi ligger tilbage ud i samfundet, så vi kan se, at man er lidt røvkedelige. Ja, vi vil bare gerne have noget, vi kender i forvejen. Og lad bare verden overfalde os med modernisme og idérigdom. Det her program handler om en ting, det er idéer. Hele programmet er én idé. Og det var i dag, det den idé, som ligesom kunne udfolde sig. På vej ned af hendes møg, så får en idé til at lave noget, man ikke har set før. Og så viser det sig, at det er noget, man ikke har set før. Ikke? Så idéer er fantastisk. Og vi får alle sammen idéer, vi er måske ikke lige gode til at tage dem alvorligt. Men vi skal lære at få idéer på hinandens vej. Vi skal drømme på hinandens vej. Vi skal forestille sig hinanden, hvem hinanden kan blive. Og det handler det her program om. Og det er public service, det er opdragende fjernsyn, det er underholdning, og det er drama, når det er bedst. Så jeg synes i virkeligheden, at jeg er lykkelig. Lykkelig, lykkelig, lykkelig. Jeg er jo protektor for fanden. Jeg skal jo kunne se hele tiden alting for oven. Altså. Men jeg er så personligt ked af, at selvfølgelig er Lucy Love. Vi skal undvære hende, fordi hun er fast, og hun siger noget, og hun står ved det, hun gør. Og super sej, ikke? Men det var en super sej Lucy Love, der røg ud. Hvorfor brugte du ikke din vetoret? Jamen, det kan jeg ikke, fordi jeg kunne mærke, at jeg så frustreret var heller ikke. Jeg vil blive rigtig, rigtig frustreret senere, når der er noget, der er dybt uretfærdigt. Så må jeg bruge den. Jeg kan ikke fyre den af første gang. Altså, så frustreret var heller ikke. Men jeg er rigtig glad. Tak.